Greetings, loved ones. Let's take a journey. I know a place where the grass is really greener, warm, wet and wild. There must be some... Altså jeg vil sige, at Ryssensten, der var der plads til, at der var mange forskellige typer. Det er også noget, jeg selv går og tænker over, det er derfor jeg valgte Ryssensten, fordi at der er så god plads til, at der skal være mange. Man får i hvert fald mulighed for at være sig selv. Man bliver ikke placeret i kasser, og der skal være nogle bestemte mennesker. Og det er meget casual tøj. Altså jeg har selv prøvet at tage noget så tager vi lige noget fornemt tøj på, eller noget meget flot noget. Men der, altså, det er meget hættetrøjer, vil jeg sige. Og måske cowboybukser. Hættetrøjer, cowboybukser, trompetbukser. Men der er meget den der sådan lidt hippie stil. Afslappet stil. Så skulle det jo være lidt Vesterbro, Indre By-agtigt. Måske noget Fila, noget retro. Et par Air Max, du ved, måske et pandebånd eller et eller andet. Ryssensten Gymnasium har altid haft en god faglig profil. Men er det også elevernes opfattelse? Vi har spurgt nogle elever her på skolen. Altså man oplever det bestemt, altså fordi at det er sådan, jeg tror også bare generelt, det er ligesom den tradition, der kommer fra folkeskole til Rys, at bare generelt, at man er mere sådan overladt til sig selv, og man kan godt mærke det, og så får man altid et chok, når man ser karakterblad. Vi går ret meget op i de her tal. Jeg synes faktisk, at der er lidt et mål, eller en grundlæggende tanke om, at på Ryssensten så får vi gode karakterer. Og så føler man sig lidt udenfor, hvis man ikke får gode karakterer. Det er jo et gymnasie, der er blevet meget profileret, så man kan sige, at folks forventninger til karakterer, de ligger bare generelt meget højt. Også til hinandens ambitioner. Der er jo ekstremt høj faglighed her på Ryssensten på grund af så GCP, og der er folk, der også i vores klasse, der kommer altså langt udefra, altså fra Greve, Gentofte, altså steder, hvor man har langt til skole, men man gør det på grund af den faglighed og på grund af den skolegang og ekstremt høj faglighed, der er her på skolen. Så ja, der er vel et form for pres. Det handler bare om at gøre sit bedste, synes jeg. Ryssensten har campus i hjertet af København. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at København er kendt for frisind og solidaritet. Men vi har tænkt os at undersøge, hvordan beliggenheden har påvirket Ryssenstens politiske agenda i forhold til eleverne. Jeg tror nok, at Gitte gerne vil have, at det skal være sådan rødt, men jeg tror også, at der er rigtig mange, der stemmer på rødt. Men sådan, jeg har fået indtryk af, at der er flest, der stemmer rødt, men det er også fordi, jeg nok selv gør det, så jeg opsøger nok mest de mennesker, der også stemmer rødt. Så synes jeg klart, at der er et rødt flertal. Hvis man da ser socialdemokrater og radikale som værende røde, og lærere desuden, da de fleste lærere på Rys, hvis ikke alle, mere eller mindre er røde i det. Men udover det tænker jeg, at det umiddelbart, at der er plads til alle forskellige politiske holdninger. Men der er ikke plads i lige så høj grad, føler jeg, altså det er jo, altså vi bor i Indre By, og det er jo meget karakteristisk, at folk fra byerne stemmer meget rødt, og altså går meget op i, at alle har det godt, og samfundet har det godt, og så videre, så der er måske ikke lige så meget sådan politisk frihed, som man lige skulle orientere sig om, også når vi sådan er til nogle forskellige møder. Man kan godt se, alle klopper den unge fra Enhedslisten, og måske ikke ham fra Dansk Folkeparti, hvor jeg synes, det er lidt synd for debatten, at det ikke sådan, man ikke kan holde sig neutral på den måde. Som et meget stræbergymnasie. Ja, det er sindssygt. Da jeg skulle starte på Rys, jeg sagde det til folk, der hang jeg lidt ud med dem, der ville starte på Gammel Hellerup. Og de var alle sammen sådan, er du sådan en 12-talspige? Og de tænkte, fuck, du kommer til at få det hårdt nu. Så meget stræbergymnasie, hvor jeg synes bare, at Ryssensten er et frihedsgymnasie. Typemæssigt, så er det jo meget svært at sætte en type på, men det er jo sådan meget hippier, frihedskæmper, du ved, sådan folk, der går meget op i sådan noget politik og så videre, ikke? Jeg tror, at andre gymnasier ser Ryssensten som sådan et fagligt, rigtig, hvad kan man sige, et gymnasie, der fagligt har et rigtig godt ry. Der er meget to sider, så det er enten ser du Ryssensten som sådan det gamle hippie-gymnasiet, som det måske mere har været før i tiden, eller også så ser du det som sådan super nymoderne, mega hyped.
Altså, jeg vil sige, nu ved jeg ikke noget, det vil ikke være fra sådan stereotyp-agtigt, men Øregård, det er sådan der, rich kids og sådan noget, ikke? Og Christianshavn, det er sådan der, weed og sådan, du ved, sådan rigtig, rigtig hipstergym. Og jeg tror, at Rys er sådan en mellemting. Altså, der er sådan de der Øregård-typer, men også de der Christianshavn-junkies og sådan noget. Det kan godt være, at Rysensten er defineret ved faglighed og mange andre ting. Men hvad er en rysser egentlig? Er det defineret ved din tøjstil, personlighed, talemåde? Eller er det bare dem, der går, når der er rysser? Hvad gør dig en rysser?